Hej og hjertelig velkommen til Knæk koden til varigt vægttab. Sådan gør du. Et digitalt slankekursus for dig, der elsker mad, men hader slankekurer. Kurset er til dig, der har kæmpet med vægten, måske endda i mange år. Til dig, der har været på alverdens slankekurer og nu har fået mere end nok af det. Til dig, der kender alt til de følelser, der hører til at veje for meget, nemlig det evindelige håb om et varigt vægttab. Fortvivlelsen over, at du opgiver undervejs. Dårlig samvittighed, når du spiser det forbudte mad. Skyld og skam over, at du ikke kan styre din appetit. Et lavt selvværd og følelsen af, at så kan det også være lige meget. Og til dig, der stadig vil tabe dig, men tror, at der er en anden og mere kærlig måde at gøre det på. En måde, der ikke handler så meget om mad, men mere om dig. For maden, det har du tjek på. Og du har faktisk slet ikke lyst til at vide mere om de 8 kostråd og kalorietabeller og forskellen på det gode og det dårlige fedt. Det du har brug for nu er at finde ud af, hvorfor din fornuft forsvinder som dug for solen, når chokolade, is og ostemader bliver sat på bordet. Hvorfor du ikke kan stoppe med at spise, selvom du rent faktisk allerede er mæt. Hvorfor du spiser som en mus sammen med andre og som en elefant, når du er alene eller omvendt. Alt dette og meget mere vil du finde ud af med dette enestående digitale kursus, der som det eneste af sin art på markedet giver dig svarene på, hvorfor du spiser som du gør, og vigtigst af alt, hvordan du kan ændre din måde at spise på, så du taber dig helt uden at skulle undvære det mad, du godt kan lide. Mere specifikt vil du lære, hvordan du bliver bedre til at lytte til dine følelser, i stedet for at dulme dem med mad. Hvordan du slutter fred med rigtig og forkert mad, så du kan spise, hvad du har lyst til, og samtidig tabe dig. Hvordan du undgår at trøstespise, når du er trist. Hvordan du stopper med at spise, når du er mæt, så du ikke overspiser og tager på i vægt. Hvordan du lærer at lytte til de signaler, din krop sender dig, så du undgår de ekstra kalorier, som du tager på af. Hvordan du lettest slipper af med trangen til chokolade og andet sødt, uden at du skal afvendes som en anden junkie. Og hvordan du holder op med at spænde ben for dig selv, og i stedet for giver dig selv en masse medvind i slankeprocessen. Vi har tilrettelagt kurset sådan, at du får en klar følelse af, at det faktisk ikke behøver at være så svært, at det oven i købet kan være ret nemt at tabe sig. Det er nemlig vores erfaring, at når du knækker koden til dit vægttab, så går det hele meget nemmere, og du vil opleve en langt større motivation og en langt dybere forståelse for sammenhængen mellem mad og psyke. Du kommer til at gøre dig fri af mange års selvhad og begynde at glæde dig over et liv fyldt med kærlighed til dig selv og din krop. Lyder det for godt til at være sandt? Det ved vi godt, men vi synes faktisk godt, vi kan love dig, at du får succes med dit vægttab, når du bruger de tips og tricks, som flere tusinde kvinder før dig har haft succes med gennem vores arbejde. Dine 2 guider igennem det her digitale kursus er Marie Stenberger, og jeg hedder Lone Ladefoged. Vi vil inspirere dig, hæppe på dig og holde dig i hånden og til ilden fra start til slut i de mange lydfiler og den store workbook. Marie er uddannet ernæringsekspert fra Sur-seminarium. Hun har specialiseret sig i kvinders spisemønstre og skrevet bøgerne Slank dig let og Spis efter din kvindetype. Marie har både en dansk og en amerikansk coachuddannelse bag sig og mindst 2.000 klientsessioner. Hun er kendt fra blandt andet Aftenshowet på Danmarks Radio og optræder ofte i landsdækkende damemagasiner, heriblandt Alt for damerne, hvor hun jævnligt udvikler opskrifter til siderne Sund og Slank. Lone Ladefoged er NLP-psykoterapeut og stifter og ejer af konceptet Naturlig Vægt og Slankestudiet, der er et online-forum for dem, der vil naturligt ned i vægt. Siden 1996 har hun inspireret tusindvis af mennesker til at tage den mentale del med i vægttabet. Hun har skrevet bøgerne Tanker, der slanker, Slank med omtanke og Tænk dig sund og slank. Vi har en fælles vision, nemlig at du og alle de andre kvinder, der kæmper en brav kamp mod vægten hver eneste dag og har gjort det i årevis, endelig kan slippe fri og lægge det problem bag sig. Vi synes, at alle kvinder fortjener et frit og afslappet forhold til mad, og vi synes, det er en kvinderet at glæde sig over sin krop og klæde sig, som man har lyst til. Der er flere undersøgelser, der viser, at et varigt vægttab kun vil lykkes, hvis den mentale del tages alvorligt.
Så derfor er det vores mål at nå ud til alle, der er kede af deres vægt og ønsker sig at blive slank. Tusind tak, fordi du kan blive en del af det mål.